Hej. Goddag, Mona. Værsgo. Hej, Grønne. Velkommen til. Tak skal du have. Goddag, Finn. Velkommen til. Værsgo og tage plads. Ja, vi skulle snakke lidt om lidt boliglån i dag. Det glæder jeg mig til. Ja, det. Jeg har lidt drikker meget med her, lidt slik og lidt kager, så I kan bare tage for jer, hvis det er. Tak skal du have. Tak skal du have. Så skulle vi selvfølgelig snakke lidt omkring jeres boliglån, og det har jeg selvfølgelig kigget på. Ja, det lyder godt. Så hvis I har nogle yderligere indvendinger i forhold til aftalen, så har jeg stillet nogle spørgsmål til nu her. Altså, nu ved jeg ikke, vi kom lidt for sent i dag, der var lidt med vejret af trafikken herhen, jeg kan godt finde. Ja, men hvem var det, der kørte i dag, hva'? Ja, det var mig. Det var ikke så godt. Det gik. Ja, det kan jo ske her i en time i morgenkanal, når jeg skal kigge. Men det gør ikke noget. Vi sidder her nu, og så går vi bare i gang jo. Ja, selvfølgelig. Vi glæder os til at høre lidt om det boliglån, og det har vi godt nok glædet os til, hvad Finn? Ja, helt vildt. Jeg glæder mig. Ja, lad os høre. Så jeg tager et lille skræddersyet tilbud med her til jer, hvor I kan se, at lånebeløbet lyder på 1,4 millioner. Og så har vi en rente, en fast rente, som lyder på de her 2,8% over 20 år, hvilket giver en månedlig ydelse på de her 8.500 kroner cirka. Okay. Og alternativt så kan vi selvfølgelig kigge på en variabel rente, som starter lavere, men selvfølgelig kan ændre sig. Hvad tænker I om det? Jeg synes, det lyder helt godt. Altså 8.500, altså, det lyder sgu da meget overkommeligt, men altså, hvad betyder det sådan helt præcist? Altså? Hvad er omkostninger ved sådan et lån egentlig? Ja, det er jo et super godt spørgsmål. Og den faste rente betyder jo, at jeres ydelse er den samme hver måned i alle årenes forløb. Uanset om stigninger, om renten stiger eller falder på markedet. Så det giver en samlet tryghed jo. Det kan vi godt lige finde. Jamen, jeg tænker, jeg vil gerne have lidt mere dybde i de der omkostninger, om det er noget, vi kan forhandle, eller hvad tænker du? Der er jo de her 2,8% i rente, så de samlede omkostninger kunne tage videre på de her cirka 2 millioner. Det er så inklusive renter. Udover det, så kan jeg selvfølgelig sende jer en detaljeret aftale omkring det her med. Ja, så vi får det på skrift, det kan vi godt lige finde. Ja, det passer ikke noget. Ja. Skal jeg komme videre i sagen, så skal jeg bruge nogle yderligere dokumenter. Det inkluderer jeres seneste lønsedler, en oversigt over billån og dokumentation for jeres opsparing. Har I noget med mig? Ja, vi har taget det hele med, som vi snakker om der. Så der er både lån og opsparing og billån og det hele, du har bedt om her. Jeg har taget det hele med på skrift til dig, så du kunne kigge det igennem der. Super, så mangler jeg kun billån. Er det noget, I kan sende til mig på mail, så vi kan lave en kreditvurdering på jer, og give jer svar senest den 7. marts? Er der noget, I gerne vil spørge om, inden vi afslutter sagen her? Jeg havde lidt et spørgsmål. Hvad sker der egentlig, hvis vi ikke bliver kreditvurderet? Jamen det, der sker, det er så, at vi kigger på nogle alternativer. For eksempel et mindre lån, eller en længere løbetid. Men med jeres indkomst er det låneud, synes jeg. Det synes jeg, det er godt. Ja, det kan jeg godt lide. Mange tak for hjælp. Jeg håber godt nok, at vi bliver godkendt der. Ja, det skal jeg nok sørge for. Det er super. Det er tak for denne gang. Tak for det. Og så snakkes vi. Tak skal du have. Moin.